Det er Dennis K. YouTube. Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag vil jeg faktisk lave en video. Det er faktisk lang tid siden, og jeg har uploadet en video. Eller lavet en video, hvor jeg sådan set snakker til jer i dag. Men nu tænker jeg, at jeg vil lave en video. Jeg er lige nu er jeg hos min storebror. Han er ikke hjemme, og derfor laver jeg en video. Men den her video, den skal handle om, at når man ringer til ens læge, hvad lang tid det egentlig tager for egentlig at komme igennem. Det tager i hvert fald minimum, det tager lang tid, synes jeg selv. Men hvad synes I, hvor lang tid tager det for jer, at I kommer igennem til jeres læge? Fordi at fordi at det tager lang tid for at komme igennem til ens læge, og ja, altså det er ventetid, og det er lidt irriterende. Men hvad synes I om, at man kommer igennem til en læge, til jeres lægehus, eller et eller andet sted? Men hvad synes I, at hvor lang tid tager det for jer eller for nogen om at komme igennem til en læge, hvis man skal bruge en tid, og man skal stå der og tænke, det er akut, eller et eller andet, eller med noget. Men hvor lang tid tager det for jer? og der tænker jeg, at det var en mulighed for at lave en video. Og det er jo også lang tid siden, så derfor laver jeg en video lige nu, og så vil jeg i hvert fald sige til jer derude, at I kommer med nogle spørgsmål. Stil mig nogle spørgsmål. Jeg skal nok svare på dem herinde på videoen, muligvis. Ellers så skal I bare gå ind og så skrive en kommentar. Men hvad synes I? Hvor lang ventetid har I ved, at man ringer ind til en læge og får en tid? I hvert fald så var det det, jeg havde til jer derude i dag. Jeg håber, I nød det lige så godt som mig. Og så må I hjertens gerne subscribe, like og skrive en kommentar. Og det var i hvert fald det, jeg havde til jer derude i dag. Og nu vil jeg faktisk prøve noget nyt i dag. Så tænker jeg, at så ses vi i hvert fald i min næste video. Og så vil jeg sige, at I må have det rigtig godt, indtil vi ses igen i min næste video. Kan I have det, indtil vi ses? Og så husk for guds skyld at tjekke mine sociale medier, som kommer ind på videoen. Og så ses vi i hvert fald i min næste video. Kan I have det? Hej, og have det godt, til vi ses. Solen skinner. Hej.